Så skal jeg jo have nogle andre til at jage på hestene, hvis det skal give mening. Kom så. Kom så. Kom så. Ja, det er godt. Ja, det er godt, Vilma. Ja, det er godt. Dygtig. Dygtig, Vilma. Dygtig, Vilma. Ja, dygtig, Vilma. Ja, dygtig. Ja. Ja, det er godt. Det er godt. Det er godt, altså. Ja, det er dygtig. Dygtig. Trav. Kom, trav, Vilma. Kom. Vilma, trav. Trav, ja. Trav, Vilma. Ja, det er trav. Ja. Trav, Vilma. Ja, vi traver, ikke også? Ja, det er godt trav. Godt trav. Ja, det er godt. Ja, det er dygtig. Det er dygtig, Vilma. Det er dygtig. Det er dygtig. Det er dygtig. Det er dygtig. Det er dygtig hest. Dygtig hest. Dygtig hest. Dygtig hest. Dygtig hest. Kom. Ja, kom igen. Kom igen, Vilma. Kom. Trav. Kom. Det er fint nok, jeg tager lige lidt skridt. Ja, okay. Ja, det er dygtig, Vilma. Dygtig. Dygtig, Vilma. Dygtig. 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 Ja, dygtig. Dygtig. Kom op med hovedet. Kom. Vilma? Kom, Vilma. Kom her. Kom, spiller bassen der. Kom. Kom. Trav. Vilma. Trav. Vilma. Trav. Ja, det er godt. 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 Trav. Ja, det var godt. Dygtig, Trav. Godt, Vilma. Dygtig. Dygtig, Vilma. Dygtig. Vilma en dygtig hest. Ja, Vilma en dygtig hest. Ja. Vilma en dygtig hest. Ja. Vilma en dygtig hest. Ja. Ja, Vilma en dygtig hest. Kom, Trav. Ja, Trav. Ja, Vilma en dygtig hest. Ja, Trav. Ja, det er godt. Ja, det er godt. Ja, Nej, det er Følge, godt. du skal grave lidt. Ja, det er godt. Ja, sådan, ja. Det er flot. Kom. Kom så. Følg basse der. Kom så. Kom så. Høj. Høj. Kom, Trav. Ja, det er godt. Ja, det er godt. Ja, det er godt. Kom lige herhen. Nej. Hej, lille mand. Hej med dig. Kom, Trav. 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 Vilma, Trav. Kom, kom. Vilma, kom. Det var godt. Det var godt. Kom, kom så. Hop så. Trav. Hop. Ja, det er godt. Ja, det var dygtig. Ja, det var dygtig. Det er dygtig. Det er dygtig. Det er dygtig, Vilma. Det er dygtig, Vilma. Det er dygtig, Vilma. Ja, god, Vilma. Godt. Det er Trav med. Du fik noget trav af Følge, ikke også, Flemming? Jo, men det er ikke ret meget.